Mit livshøst. Jeg har fået to billeder i den tur for at komme til at lave et uheld. Fordi jeg sidder på min telefon, og jeg kan koncentrere mig. Jamen altså, var jeg dum. Så lad være med at sidde med den. Jamen, det er det, han ikke kan. Pisse irriterende. Men jeg har allerede for mange bøder i forvejen, altså. Hej Bjarne. Så er vi klar. Ja, jeg er sammen. Velkommen til. Nu skal du se, jeg kører, hva' Bjarne? Har du kørt noget, Bjarne? Hvor skal I hen? Hvad? Hvor skal I hen? Rennes. København. Jeg skal til Amsterdam. Nogle gange vil du bare virkelig gerne høre en bestemt sang. Med Spotify Premium kan du afspille enhver sang, lige når du vil. Selv på mobilen. Jeg skal ned omkring München og det dernede. Der ligger en lille fin by nede omkring Innsbruck. Innsbruck. Hvad kører man med? Kører du med? Standard. Standard. Jeg kører næsten ned omkring Salzburg og alt det der. Linz og alt det der. Ja. Milano nede i Italien. Hvorfra? Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Polen af. Polak, man. Polak. Bare fordi jeg måske ikke kører bedre end dig, Julie. Ja. Jeg får da ikke så meget skade. Jeg har så haft utrolig meget skade, fordi mine, nogle af mine trailer, de har fucket fuldstændig op i min kørsel, så... Det er ikke skade. Ja. Hvad kører I med? Jeg kører sværgods. Jeg kører 19 tons mel. Sådan en lille... Krangelbil eller sådan noget. BMS. Jeg kører med potteplanter, så jeg skal ikke tøve. Hallo, du sagde, jeg ikke kunne nå det, ikke? Ja. Nu er jeg en time på det mål, og jeg er 2 timer før. Og jeg har ikke engang kørt halvdelen. Okay. Men jeg når sgu nok at indhente. Jeg er overrasket over. Sådan der. Ja, kører også. Heller nå det, end jeg betaler 5.000 i bøde, bare for ikke at nå det. Jamen, jeg har tid nok til at sove.
Ja tak, mand. Nå, skal jeg sgu på lande, men nu er det nok ikke. Never made a what to draw what eh da na na king. Come to Altså, over i... Når der er ikke hende, mand. I skal over hende, når I kan. For ellers er det for neden for mig. Hvem var det, der joined? Bjarne. Hvad så, Bjarne? Og så? Styrer du ATS-afdelingen? Når der er, jeg bliver fuldansat i gør, må jeg så godt komme over og køre en ATS sammen med dig? Ja, ja, ja. Det skal nok blive sjovt. Det er ingen problem, dog. Det var fordi, at jeg snakkede med Anders om det, og han sagde, at jeg bare skulle prøve at spørge dig. Ja, ja. Jamen, det er rigtigt. Bjarne, laver du stadigvæk skins? Ja. Jeg tænkte på, du kan ikke gøre en lille tjeneste for mig. Det kommer an på, hvad det er. Og lave mit skriftnavn om på en af mine sideskørter på min RJL long line. Nå, jo jo, det kan jeg bare. Hvad står der på Drift? Jamen, der står jo Drift King under døren, men jeg vil gerne have det ned ad langsiden, så det bliver lidt mere tydeligt. Ned ad langsiden? Ja, ned ad min sideskørter. På spoileren af mit førhus. Nå, på spoileren? Yes. Jeg tænkte lige ned ad langsiden. For det er lige under, lige nu der står det under vinduet. Ja. Og det ser ikke særlig godt ud. Det ser ikke særlig kønt ud. Men det kan jeg sagtens være, hvis... Hvem var det, der lavede... Det kan jeg sagtens, jeg skal bare lige køre turen færdig. Ja. Hvem var det, der lavede dit skin, da det var Drift? Det er Anders. Ah. What?
Er han begyndt at sætte det under vinduet? Yes. Hvilken er RJL, hvad er det, siger du? Den nye RJL, Streamline. Scania Streamline. Ah, oh, okay. Lige nu ligger jeg klemt. Hvem var det, der joinede der? Goddags. Den stemme kan jeg ikke genkende. Nå, men det er i selveste Jonas, der kom. Åh nej, så kan vi godt smutte igen. Ja. Ej. Satan. Oh shit. Bjarne, vil du høre noget utroligt? Okay. Jeg har ikke nogen ture, sådan der ligger over 100. Okay. Men jeg følger mest fartreglerne, så jeg ikke kommer til at ligge over 100. Ja, ja. Og det samme gør jeg også i ATS, ja. Jonas, jeg har fået helt tre follows i dag. Jeg er stolt af dig, min dreng. Jeg sidder bare og streamer på YouTube. Værst var jeg kom til at slette min alertbox på min stream, så jeg fattede bare ikke, hvorfor fanden den ikke kom op for mig. Wow. Men jeg sidder, jeg kom til at slette den, fordi jeg sluttede alt, hvad jeg havde inde. Nej. Logins, eller hvad fanden det var på OBS. Hvad, må vi ikke lige se den lastbil der? Jonas, jeg læste en bog i dag, ikke? Så kom jeg læste du en bog? Så kom der til et kapitel, hvor der stod Snehvide, så kom jeg til at tænke på din lastbil. Og det er Julius, jeg vil se den lastbil. Hvad? Jeg vil se din lastbil, ellers så må du ikke køre med. Er der damer på den? Og damer? Lige nu, fordi at jeg prøver at køre lige med nogle skins, så jeg har fundet på nettet. Kører ned der? Ja, der er en Ronny Kausters. Jamen, det der blot noget der. Det er ikke så pænt, den der trutorn oppe på toppen, den skal lige have fjernet. Jamen hele din front, den lyser kraftigt, den er også blå, men skulle tro, det var frost. Nej, men det er et eller andet lort, der er sket, efter jeg satte mod på, så alt mit lys på biler og lastbiler og alt muligt, bare begyndt at lyse blåt over det. Er det så ikke noget, du går ind og fjerne? Nej, det var det der grafikmod, det fucker det hele op, så. Jeg har sgu da grafikmod, og det gør det fucker da ikke noget af, mand. Gør det ved mig. En lidt irriterende. Det er fordi, et grafikkort ikke kan følge mig. Hæ? Det tror jeg ikke. Jeg glæder mig til at være i Amsterdam. Jeg glæder mig til at være i Rennes, fordi så kan jeg ikke køre mere. I aften engang eller alt andet. Og jeg glæder mig til at få mit skin til min lastbil. Men Bjarne? Ja? Hvor mange ind hos jer vand kører ATS også? Ah, der er i hvert fald
4, 5 stykker. Så får I jo lige en til. Ja, det er meget godt. Ja. Så vi også stiger det herinde jo. Ja, ja. Jeg har faktisk ikke engang tjekket, hvorfor nogle firmaer, der... Hvorfor nogle danske firmaer inde på Truckbook, der kører i ATS. Vi er altså tæt på at ryge ned fra femtepladsen i ATS. Ej, for vi har en helt sikker førsteplads. Okay, der er jo ikke så mange sådan der, så mange danske firmaer, der kører ATS også. Er der mange? Ej, der er 8 firmaer. Hører vi? User joined your channel. Ja. Hallo. Hallo. Hvor har vi den? Hallo. Basse. Min gode ven. Bare forbi Odense i dag. Ja. Kan du ikke lige over og sige hej? Ja, jeg skulle sige det. Jeg var bare over hente en bil, og så kører jeg igen. Nej vel? Jo. Men min egen, den har de splittet af i til atomer. Hvorfor? Har du kørt galt? Nej. Alt elektronisk på bilen skal skiftes. Det bliver dyrt. Alle ledninger og alt pisset. Fordi der er 4 biler indtil videre, som er brugt i brand. Sådan er, uden bare med knips med fingrene. Og det viser, at det var en fejl med ledningen hver gang. Shit. Det må ikke gå ud over dig. Så de har tilbagekaldt... hvad fanden var det, han sagde? Jeg tror, det var... mellem 300 og 400 biler med ind til min. Hvilken bil er det? En Scania G 450. Sådan en bil, jeg tænkte på en rigtig bil. Åh, nej. Den bruger jeg aldrig i brænden. Nej. Den kører bare. Ja. Min gamle Polo fra 96. 96? Ja. Ah, 92, det er også et godt år. Ah, 96, så den er ikke så gammel. Den kører pisse 21 godt. År. Den kører pisse godt, og så er den pink. Den er pink. Og ja, I hørte rigtigt, den er pink. Ja, okay. Og den ene dør, den er lilla. Hvad? Ja. Hvad? Lilla? Ja, er det en eller anden hippie, der har haft den før dig eller hvad? Ej, Anders! Jeg kommer på TS snart. Sådan, Anders. Jeg købte den af min far. Anders kommer. Hva? Ja, det var en, jeg købte min far. Åh, det er som en navl, eller hvad? Ja. Må du gerne, den Anders? Den kører pis godt. Og så er det lige meget, at man har... ja... små... ja... 25 kasser og sodavand om i bag. Det er den ligeglad med, at den kører bare. Jeg synes også, den er okay fed. Jeg skal bare lige pille ved noget havløs, sådan, og så bliver den federe. Der kom min første fartbøde. Nej, det er for dårligt.
Det er en for mange. Ja, jeg kom til at køre 90 for enden. Lige når jeg skifte ned, så kan jeg jo... Jeg nåede jo ikke at se skiltet. Nu må jeg hellere køre 60 i stedet for 80. Ej, du må lige køre 30. 30 hele vejen. Jamen, du skal også spørge, du ikke får en bøde for at stille på en motorvej der, hvis der. Nu er jeg nede og kører 30. Vi kommer der ud af. Det er faktisk det dobbelte af den der, hvor jeg... Det er faktisk det dobbelte af det, man må køre der, hvor jeg bor. Der må man kun køre 15. Fed, mand. Så ligger der og kører 15 km/t. Ja, på den lyse, så kan man da se på nogle damer, imens du synes, lige kommer nogen gående. Det gør der altid. Men tror du ikke, at folk de er så dumme og bare ligger og kører 120 nogle gange, mand? Jo da. Det skulle man tro. I multiplayer? Nej, der hvor jeg bor. I multiplayer, du har slet ikke efter. Nej. han travler optaget i sit kørsel. Det er fordi, andre siger, at jeg skal vise min vogn og alt muligt, så kommer jeg ikke ned i samtalen, altså. Vise din vogn, den må Anders ikke se. Ja, har han da set? Ja, det må han ikke. Nej, Anders er lyserød med chat, det er egentlig ret sjovt. Okay. Jamen, Anders han er også lidt feminin, jo. Ja. Altså, så ser man, kom ud i en bil, ud af skænds med bilist i dag, ikke? Nej, i dag har han mødt Jordi. Har han det? Ja. Er du heller ikke aktiv inde på chatten mere? Jamen, jeg er ikke med i den. Han er ikke med i den. Men jeg ikke må komme med i den. Det må du godt. Så giv mig. Ja, inde på JVN-gruppen. Der er du da medlem. Det vil jeg gerne, den. Han er da medlem af JVN-gruppen. Det har jeg da set. Jamen, det er ikke den samme. Ikke hos mig, der er lille. Nå, okay. Du er smager lyserød. Oh, hos mig, der er han rød. Det er han oppe mig, der er han også rød. Han er lyserød hos mig. Fanden skal jeg aflevere? Er du sikker på, at du gerne vil med ind i den der gruppechat, eller hvad? Nej. Det vil jeg også, hvis det er en ny en. Jamen, ikke den på messen, ja. Ja. Nej. Jeg vil gerne i den nye. Sidste gang jeg var med, der blev lavet, man spammede meget. Mange beskeder ind. Men I må altså lige huske på, at... Basse? Nej. I må... Lige meget, jeg siger det alligevel. I må altså lige huske på, at jeg går altså i skole, og min lærer bliver sur hver gang, jeg får en besked. Og sæt den på net, det gør jeg altså. Du er bare kan... Ja, eller på flytilstand. Der kan du heller ikke få beskeden. Eller også, så kunne du bare bede din lærer om at tige stille. Ja. Hold kæft, Kjellig. Kæft, Kjellig. Det tænkte jeg faktisk over at sige til hende i dag. Jeg tror bare, hun bliver lidt sur. Ja. Op på et bekøringskontor! Han er så sådan bare ved slik der, fordi han også har Jeg kender inspektøren så godt, at han bare giver mig slik i stedet for at give mig skæld ud. Det må vi fandme have lavet om på. Nej! Så havde jeg fandme været på den tur hver dag, hvis det var sådan. Jeg har næsten 2.000 km på truckbook, det var sgu ikke meget dejligt. Det er sgu da ikke alle dine lys, der er blå. Mange. Dine baglys, de er sgu da godt noget rød. Rinde og ryk på Amdalsbassen 2023, ham der. Ja, han er 12.000 inde på 12-13.000 inde på Waze, så han kan altså få mange flere kilometer inde på det almindelige, hvis han...
Og så prøv lige til, så skulle du prøve at tjekke hans bøde. Hvad med det? Jeg tror også, nej, jeg mister kørekortet. Ej, det er ikke dig, men ham, ikke dig. Hvad fanden er det? Sebastian Andersen? 1.354.000. Jeg synes, jeg synes, jeg har en. 1.350.000 er bedre. Og jeg synes, jeg har mange, det har jeg også, og, men og vi er kun halvvejs i måneden. Ja, vi er kun halvvejs altså, i måneden. Vi skal ikke snakke mine bøder, jeg ligger på 97.000. Jamen ikke af endnu, jeg... Det er også fordi, hver eneste bøde, jeg får, det er sådan 10.000, det er pisseirriterende. Jamen det er også, og Sebastian, han har rekorden for at have flest bøder. Den der måned, hvor ham der Steven havde 59.000 kilometer, ikke? Ja. Den samme måned, ikke? Der havde han hele 9.000 inde på Waze. Ej, så han var rigtig tæt på, så han kunne sange, så kom over 100, så han ikke har kørt så hurtigt. Ja. Så er der parkeret. Jeg nåede at få 2 fartbøder. Han 1,3 millioner i bøder, hvordan fanden kan det overhovedet lade sig gøre? Og vi er kun halvvejs. Han har jo mange skader. Jeg kan godt forstå, at han kan køre så mange kilometer over os, når det er, han kører sådan. En del af hans last, der er lige 100% skadet. Han har også kun profit på 9 millioner. Jeg har en fucking profit på 32 millioner. Eller sådan noget i hvert fald. Fuck, han køber. Hvad har jeg egentlig fået i bedre? Skal vi lige se her. Du har ikke fået selv noget. Kender I den, når man sidder og spiller, og man glemmer at tjekke, om truckbook er åben? Ja. Er der egentlig en, der slet ikke har fået bøder? Jeg har ikke. Jeg mener ham, det er Steven, han er ikke sådan, man. Steven Smite? Ah, han er 46.000. Han er lige okay. Lidt over mig. Han har også kørt flere kilometer. Hvor mange bøder har jeg? Hvem spørger? Sebastian Dahl. Du har, nu skal jeg se her, 24.000 i bøde, og så har du minus 2.235 i fuel cost. Jeg ved ikke lige hvorfor. Jeg ved heller ikke. Nå, men jeg vil lukke stream nu, fordi jeg skal ikke køre mere lige nu. Jo, det skal du. Nu kæft, jeg har kørt mere end du har. Okay. Jo, det er meget muligt. Jo, det er meget muligt, men alligevel. Det er faktisk rigtigt. Kom bare. Åh, Makotori. Jeg kan ikke købe tidligere. Åh, tyk. Ingen Markus tykke chatten uden grund. God på den streaming, jeg havde. Jeg lige under steady stock. Indfører det ind. Sådan.
Jeg vil gerne til Danmark, tak. Det kan jeg så ikke. Jeg har altså hovedet til. Det er torsdag i morgen, ikke? Jo. Jo, hvad, jeg tager lige en tur til Paris igen. Jeg møder lige hurtigt, jeg skal næsten have sit kvind. Nå, så skal man lige over hen til træneren, og så skal man hjem og tage nogle billeder. Bjarne, jeg sender dit skin til dig. Ja, det er bare i orden. Hvorhenne? Hvor er du det henne? Med luftposten. Du sender jeg bare der, hvor du kan. Det kommer med PostNord til næste år. Så må jeg holde øje med sms'er, hvis de siger, at jeg skal hen. Så står der, du kan nu hente din pakke hos Swipbox. Ja! Så tænker man, hvor det er henne? Åh nej. Ja, så må du ringe. Så skal du ringe og spørge kundeservice. Ja, så skal Janne, hvad hedder du på Facebook? Har du sådan på Facebook? Det gør yes. Du bare. Åh nej, det er det ikke godt. Basse, jeg tror du bliver sur på mig nu. Hvad laver du nu? Fik en bøde til. Ja. For at snakke i telefon, mens... For at snakke i telefon, mens jeg kørte. Jeg sidder jo og snakker med jer. Ja, puha.
Jan, har jeg ikke ret? Jo. Hvor kan jeg sende dig den henne, Bjarne? Du kan bare jeg kan skrive inden for jeres vennegruppen, er du der? Yes. Ja, Thomas. Du skal bare passe på din kørsel i stedet for. Som den har skrevet i chatten. Så der er der skrevet hey. Ja. Jeg tænkte på, hvis du stadig så skriver hej. Det ser meget godt ud. Skal lige hjem forbi huset, så... Den er der, Bjarne. Bjarne, er det noget med, at du streamer? Ja. Så vil det være, at jeg lige kunne kigge med der, så kunne vi lige finde ud af, hvor snak om, hvor det vil se på godt ud af henne. Selvfølgelig. Og jeg skal lige have en smag. Yes. Så er jeg tilbage. Yes. Basse? Jo. Nu har jeg tænkt mig at køre 10 km under det tilladte hver eneste gang. Det gør du det bare. Så er jeg sikker på, at jeg ikke får nogen fartbøder. Der må bare ikke komme et sted, hvor jeg kun må køre 30. Jo jo. Der var lige pludselig. Lige midt ud i det blå, kommer det. Ja, når du kommer til sådan en betalingsbom, så gør det. Nå ja, fuck. Det har jeg glemt. Nej! Fordi det er altid der, jeg bliver snuppet, hvis det er noget. Så hvis det er ved et betalingsbom, så gør det ikke noget, eller hvad? Det ved jeg sgu ikke. Du får en bøde uanset hvad, jo. Den går lige fra 70 og så ned til 40 nogle gange. Og nogle gange hele vejen op til 1000, har jeg lagt mærke til. Det er dyrt. Ja. Men sådan er det. Ja. Vi må bare tage imod magten. Ja, det er jeg gerne for. Vi skal jo frem og tilbage. Med kaffe og kage. Kaffe må du gerne beholde, kagen vil jeg godt have. Tror du det var til dig? Jeg kan da bare gå ud i skab ud i køkken og så kage. Jeg har masser af kage. Inviterer du mig? Nej. Øv. Det er sgu for mig selv. Nej. Hallo, Basse, kom nu. Det er ikke sådan med det, når man har gode kontakter ved bæren. Nå. Nå, det er det der problem. Sådan en chok må ikke give os igen. Jeg har stærkt masser af kage fra, da jeg kørte skraldebilen.
Det er kraftedeme derfor, du er så hyper, hver gang du kommer ind i samtalen. Jeps. Jeg skal lige have en bid kage, inden jeg går i gang. Ej, nej, nej, nej. Jeg tager lige et stykke mere. Bare lige for, at vi er 100% sikre på, at jeg er frisk nok. Hvad siger du, hvad laver du? Sover. Hyggeligt. Har du ikke fået noget kage? Hvis jeg skulle have noget, der. Jeg ville jo sgu først senere, hvis det endelig er, jeg skal have noget, der. Ja. Nej. Nej, jeg fik det. Ej, det her, det skal jeg fandme lige tage et billede af til jer. Ej, vi giver ikke alle de der nude billeder der. Nej, det er ikke det. For jeg kører med både Ronny Couch, der trailer lastbil jo. Nå. Ja, jeg er jo på prøve, jeg må køre hvad jeg vil. Og der gik den dø igen. Så kunne bilen ikke mere? Jo jo, jeg kom bare til at træde alt for hårdt på bremserne, samtidig med at jeg kørte. Så kan jeg love folk, så gik den dø. Det er den pedal til højre, du skal trykke på. Det ved jeg godt. Yes, yes. Ej, jeg håber ikke, der er folk, der kører 80 på den her vej her, hvor jeg bor. Men der står 80 km zone. Jeg kan sige, der her hvor jeg bor ude på Børland, der kører de som en dø i helvede. Nå, jeg mener jo Eurotruck. Nå. Det er sgu lige meget, om det er Eurotruck, eller om det er landevej, eller hvad fanden det er. De kører der, jeg død af helvede lige meget, hvad, hvor fanden det er han? det er sgu ikke engang løgn. Selv politiet gør det. Ja, de kører bare sådan en passe. Her hvor de kører kraftedeme her... ligesom de ejer det hele, mand. Her hvor jeg bor, der er det specielt slemt med motorcykler. Er du sindssyg, mand? De kommer bare... Jeg ved ikke, hvorfor jeg har en dansk salmebog liggende. Nu skulle du jo ikke til at sidde og synge, da. Vi andre, vi skal ikke følge med. Nej, så går vi sgu. Så stikker jeg pænt meget af igen. Nu gør jeg pænt med over.
Prøv lige at høre, den danske salmebog. Ej, stop. Vi skal fandme heller ikke i kirke nu da. Jeg har også biblet lægget det. Hvad fuck er der galt med dig, mand? Han er blevet konfirmeret i år, så... Ja. Præsten, han gav os lige den danske salmebog og biblen med. Gratis. Jeg spurgte bare, hvad der var galt med dig. Der er ikke noget. Er du sikker på, at du ikke blev tabt på gulvet som barn? Ja, det er jeg 100% sikker på. Okay, det var godt. Ja, det er synd for dig. Hvorfor er det synd for mig? Jeg sagde, det var godt for dig. Nå. Skal jeg sidde og synge for jer, eller hvad? Nej. Helst ikke. Så skruer jeg i hvert fald op for mit musik i hvert fald. Det gør han fandme også. Nå, I vil gerne have, at jeg skal sidde og synge. Nej. Jeg skriver til Anders. Nej. Så muter jeg dig meget. Nej, vi skriver til Anders. Eller kigger jeg dig fra kanalen? Nej, jeg må du ikke. For det kan jeg nemlig godt gøre. Der er nemlig nogen, der kan gøre det nemlig. Nemlig, ja. Så den salmebog der, den holder du bare langt væk. You were moved. Ha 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 ha. Hallo, du skulle flytte her ned i søngen jo. Nej, jeg skulle ikke synge. Så husk den salmebog der, den skal langt væk. Hvor er langt væk? Jeg smidt den over i min seng. Åh, det var godt. Og den er cirka 2 meter fra mig. Jeg ved ikke engang hvorfor jeg fik den. Det kan ikke være fordi du har det, man. Ej, det kan det ikke. For jeg er slet ikke artig. Nej, det er nemlig det. Ja, det er altid noget, vi kan være enige om det. Tak for lort. Jeg sagde bare, at vi var enige. Mere har jeg ikke sagt. Nej, ikke endnu. Ja, endnu. User joined your channel. Hey. Hey. Hi, Anders. Hi, Anders. Hvad er Thomas? Yes. Din lysboks på din lastbil der. Ja. Hvordan vil du have sat på? Jeg mener, når du er inde og bygge lastbilen der, så tror jeg op ved den der, du ved, der er helt rødt på din lastbil foran, op over forruden. Der har du en lysboks, du kan vælge at sætte i der, du. Den passer ikke til. Passer den ikke til? Nej, den sidder forkert. Der forstår du ikke noget. Det forstår jeg ikke, fordi alle de andre, dem passer der på deres. Ja, lige to sekunder. Er du sikker på, det er RJL'er, ikke? Du skal ikke, jeg ved ikke om du bliver forvirret over den lysboks, som
sådan hvad det hedder, vi bruger til, til alle de andre lastbiler. Fordi der sidder jo sådan en, der sidder jo sådan en aflang en på, men det er ikke den, du skal bruge. Man vælger den på selve modtet, faktisk der, hvor lysboksen er, så trykker man i sådan en rød dot, så er der to, man kan vælge imellem, mener jeg. Fordi den skulle passe på, Thomas, det er jeg overbevist om. Jeg tror bare, det er fordi, du bruger den forkerte. Jeg ved det sgu ikke. Anders? Ja? De andre lige sådan begyndte at hade mig lidt. Vi hader da ikke, vi hader da bare den salmebogen. Det var fordi, at jeg sad, jeg har både Bibelen og salmebogen, fordi at jeg blev konfirmeret i år jo. Så... Nå ja. Så tænkte jeg sgu, at jeg måtte sidde og synge lidt for dem. Det kan godt være, at jeg gider at høre det. Det kan jeg sgu godt besøge. Hvem var det? Det var ham, Bette. Bette! Jeg har været inde og kigget med på alle de der kilometer der. Altså, det er jo skide ærgerligt, vi har så mange kilometer liggende over i, i race-kategorien, ikke? Fordi det er jo faktisk det, der gør, at vi... sænker lidt ned. Ja, vi har haltet godt bagud i forhold til, hvis du... Altså nu er det også første måned, hvor vi prøver at se, hvordan fanden det hele kommer til at hænge sammen på verdensplan. Så altså lad os bare tage det stille og roligt. Men altså allerede nu kan man jo se, hvorfor vi ryger bagud. Det er 32.000 km i ræs. De 32.000 km, de havde jo pyntet godt på regnskabet i den anden kategori. Realistisk kategori, vil jeg sige. Der havde de tjent godt, ikke? Så det er lidt ærgerligt, men altså sådan er det jo. Men det er 11 chauffører, der til sammen står på det. Og det spænder helt fra 31 km og så deroppe af, ikke? Og jeg gider ikke at sidde og sætte navn på. Man kan selv finde ud af det, hvis man gerne vil. Men jeg ved lige præcis, hvem det er. Så, men det er ikke noget med, at jeg kommer efter dem eller noget. Fordi det er et fællesskab, det her. Så det er os alle sammen. Ikke? Det er bare ærgerligt, at når man kører over 100, så går det ud over kilometerne. Det er bare lidt ærgerligt. Jeg ved, jeg kan så hilse at sige, at jeg er den ene af dem. Det ved jeg. Og jeg er den ene. Det tror jeg faktisk ikke engang, Thomas. Er du sikker? Fordi jeg har satan i mig haft meget bøvl med mine fartbøder og ting og sager og skader, og jeg ved ikke hvad, mand. Anders, har du 2 minutter på et tidspunkt? Ja, det har jeg. Ved du, kan vi lige op i møderum? Jeg skal nok trække dig, hvis det er. Ja, bare gør det nu. Jeg ved, jeg er ikke en af dem, for jeg holder mig under 100 hver gang. Jamen det plejer jeg normalt at gøre, men jeg har haft lidt problemer med det her for det sidste. Fordi jeg har nogle sving på motorvejen, der gør, at jeg skal køre 40 km i timen. Kører jeg ikke, bremser jeg ned, sådan cirka på de 30, så kan jeg ikke komme op af den skide bakke der. Det vil sige, min lastbil går simpelthen i stå, og kan ikke trække anhængeren bagefter. Og så har jeg problemer bagefter. Hvorfor en bakke er det? Jamen, det er de små motorveje, når du kører rundt og så op over broen. Der er den meldt med 40 km i timen. Hvor mange tons kører du lige med at køre sværgods? Jeg kører sværgods 67 tons. Det har den problemer med. Og det skulle den ikke gerne. Nej, så vil jeg gerne lige anbefale dig, at du lige prøver at opgradere motoren en gang. Den er fuldt opgraderet. Basse? Jo. Er motor måtte udelukket? Hvad tænker du på? Altså med måtte motor. Ja, men så burde det jo blive lidt urealistisk. Ja. Så var det på den. En 2000 S, der siger, i Scania. Det ødelægger hele Scania. Fuldstændig. Ja. Du ryger der aksler det helt fra hinanden, mand.
Det er fordi, jeg har en skadeprocent på alle de anhængere, jeg har startet. Der har jeg på 48.000. Den er slem. Den er rigtig slem. Og endda hvis du ikke får plus på den. Hvis jeg, jeg har sådan en indtægt, der jeg har kørt ind for de ture der. Der har jeg kørt 3.271.688. Jeg har kørt over en million, eller over en milliard sammen på 2 måneder. Det kan jeg også nemt gøre, hvis jeg tager mig sammen. Ja, jeg har bare en hel masse chauffører, en hel masse lastbiler. Jeg kører selv. Shit. Men Basse? Jo. Kan du ikke lige tjekke, om det ser positivt ud for mig? Gider jeg ikke. Please. Jeg gider ikke sætte og holde øje med folk. Nej, det er bare lige min prøve til den stopper her den 24. Hvis du nu kører som du skal, så er det jo fint. Nede på 80, tak. Og jeg skal lige til Budapest en gang. Hvem kommer? Det gør jeg ikke. Jeg kører til Malmø. Kan du ikke lige komme forbi på det bedste? I skulle ikke køre så stor en omvej. Ah, det er jo bare flere kilometer inden jo. Det er sgu ikke engang sikkert. Jamen det er 28 tons bonusen, der skal af traileren. Og du kan bare se, der er nogen, der har prøvet at køre sådan en helvedes lang tur på 8.000 km. Selvom de kun skal normalt skal køre 2 km eller sådan et eller andet. Og de får måske maksimalt accepteret, hvis de er heldige, over 100 km. Ja, det er det også kun 2.000 km. Prøv nu lige at forestille dig, hvis jeg skulle køre den store omvej. For at bare komme til Budapest. Lad os bare sige det. Hvis vi siger, at det var multiplayer. Hvis jeg skulle køre derned, og så skulle køre tilbage til Malmø. Så er det ikke engang sikkert, at jeg får alle de kilometer accepteret. Altså får kun halvdelen. For jeg kunne bare se med en af vores tidligere chauffører, der har været. Der kørte multiplayer, der kørte sådan en tur på 8.000 km for 131 km accepteret måske. Shit. Hej, altså jeg har lige en ting, jeg bare lige hurtigt benævnet, og så ved jeg ikke, om det er noget, vi også lige skal skrive i chatten. Det er ikke noget, der kommer til at have den helt store betydning, men altså Jonas, som er vores gamle samarbejdspartner blandt andet, og han har også været chauffør i Odvind. Men det er ham, Jonas, han har Transportklub Aarhus, og han skal bare ligge og køre for sig selv. Så han har spurgt, om det er i orden, han bliver registreret hos os inde på Truckbook, sådan så de kan vide, at han kører, de kommer med i vores regnskab. Han kommer ikke til at være en del af JVN, han kommer kun til at være med i Truckbook for at supplere med hans kilometer, når han kører.
Og jeg tænker, det er der vist ikke nogen, der har noget imod. Det håber jeg da ikke. Nej. Ja, det bliver bare dejligt jo. Altså, han kommer simpelthen kun til at figurere, som fordi han selvfølgelig, hvis han vil køre noget konvoj, så kan han lige så godt køre konvoj med os ja. I JVN. Og, ja da. Og så siger han bare, hvorfor kan min kilometer ikke blive registreret der? Og så kan det jo også være, at Jonas han synes, det er fedt at køre og kan se, at hans kilometer bliver registreret og følge lidt med i, hvordan det går på verdensplan. Fordi jeg har fortalt ham om, hvad vores planer er med det her truckbook nu, ikke? Så, jeg accepterer dem lige så straks, jeg kan se det. Så jeg håber ikke, at der er nogen, der har noget med dem, fordi jeg har bare sagt ja til det. Fordi, det bliver jo bare dejligt, jo. Jeg kunne ikke forestille mig, at der var noget brok over det. Nope. Nej. Jeg kan også lige sige lidt også omkring det hele, hvordan det er kommet til. Ja, jeg har savnet at køre Evertruck. Jeg har haft Anders på nakken faktisk i 3-4 måneder, ikke rundt noget Anders. Men jeg har haft Anders på nakken. Jonas, hvorfor kommer du ikke ind og køre Evertruck? Det var så hyggeligt dengang. Og så her for en uge siden, der fuckede mit Evertruck, så jeg har afinstalleret det. Og i dag har jeg lige præcis geninstalleret hele lortet for nyt. Så jeg håber fandme, I kommer til at, vi kommer til at have mange gode timer sammen. Og det hele. Det gør vi helt klart, min ven. Hvad det hedder, nu når du er i gang, har du så også hentet multiplayer-delen? Det har jeg haft i lang tid. Så den har jeg haft i lang tid. Det kører jeg, som den skal. Fedt. Altså, jeg kommer først til at spille multiplayer, når de har opdateret til 1.28, fordi jeg vil ikke tilbage der til mit spil nu. Fordi det fungerer, og det hele det kører, og jeg skal ikke ligge og lege med det der. Og så lige pludselig, så sker der et eller andet, men så kan jeg ikke genkende min profil og alt muligt lort. Jeg tror, jeg har prøvet mange ting med det her, men den profil, jeg har nu, den agter jeg at beholde, hvad skal man sige, mange år, hvis man kan være så heldig. Og så lige en ting mere. I skal ikke tilføje mig til jeres fælles chat. Bedst venligst lad være med det. Det har jeg sagt til Anders, og det er også bare ligesom basis, du ved det. At jeg skal ikke være med i den chat, fordi ligegyldig info for mig, det gider jeg ikke undskyld, at sige det. Lige nok, men altså, på den måde er du heller ikke en del af JVN, så det behøver du slet ikke at skal være. Nej, men jeg kommer nok til at trække lidt trailer nu, når I har fået de nye, så dem skal jeg så bare have, Anders, og det vil jeg gerne, og det ved jeg. Det skal vi nok finde ud af. Altså, det er jo ikke fordi, vi har så skide meget. Jeg ved, at Bjarne har lavet nogle, men jeg har ikke selv fået dem fra Bjarne endnu. Jeg har kun lavet de der dobbelttrailer. Den kan du godt få, hvis du vil have det. Jeg vil gerne have linksættet, hvis det er sådan, Anders. Jeg kommer højst sandsynligt kun til at køre med linktrailer. Jeg skal fandme have noget spænding. Jeg skal i hvert fald være rigtig trucker. Og jeg har stadig transportklub Aarhus. Hvis I vil være flinke eller noget mod jer selv også, så gå ind. Jeg ved, Thomas han har adgang til den. Alle dem Thomas, du har som ven, jeg går ind og gør dig til admin derinde. Nu hører du godt efter, Thomas. Og tilføjer du som kun som redaktør, så de kan smide billeder op. Det må de gerne. Det er bare ikke folk, jeg får beskeder fra, så de ikke kan sende ansøgning eller noget. Du må gerne smide billeder op. Det er bare sådan, der kan komme noget aktivitet på den også, hvis du forstår, Thomas. Jo. Altså selvfølgelig, jeg som sagt, som Jonsen siger, jeg er lidt administrator for at hjælpe Jonas inden for hans gruppe, den tidligere gruppe han havde, som gør at vi kan, som sagt, som Jonas han selv siger, at vi får lov til at lægge nogle billeder op, og der er nogle af os, der ligger og kører med hans gamle trailer, som jeg har gjort. Anders har også gjort det. Jeg har aldrig fået din trailer. Nej, jeg har kommet til at slippe den, Anders. Nå, den der jordtrailer der. Ja, jeg skal have den fornyet af en kammerat, så. Nå. Så dem har vi. Han har nogle trailer også, hvor der står med rød præsending på, med 3-aksel og 4-aksels trailer, hvor der står transportgruppe Aarhus på. Lige præcis. Og I må gerne køre med det, I må gerne få dem, hvis det er, og alt muligt. Hvad det er, Thomas? Har du ikke Dropbox? Jo.
kan du ikke lave... altså, det gør jo ikke noget, der... fordi altså, min dropbox, den er forhånden ved at være fyldt godt op der. Det gør ikke noget, hvis du kunne have, hvad det hedder, en mappe, hvor du har alle vores trailere liggende, som en form for en backup for mig. Jo, hvis men jeg kan lave en mappe på det. Ja. Så hvis du bare sender dem til mig over via Dropbox, så kan jeg putte dem ind i min mappe. Altså, hvad skal man sige? Jeg har sådan set kun lavet to ting af nyt indtil videre, og det er jo de der dobbelttrailere, som du har. Og så er det det der tandem-halløjse der. Det er det eneste, jeg har lavet PC indtil videre. Jeg har slet ikke lavet andre trailere end det. Men jeg ved, at Bjarne har lavet et par stykker. Så det kan være, at vi lige skal have fat i Bjarne på et tidspunkt, så han kan sende dem til dig. Fordi så kan jeg jo altid... Jamen, jeg har lige snakket med Bjarne her for ikke andet et par minutter siden. Okay. Han er lige, selvfølgelig lidt i gang med at hente noget mad og noget ting og sager. Så når han kommer tilbage, så skal jeg lige have kigget på mit skin, fordi jeg vil gerne have rykket mit navn. Og det spurgte jeg jo Bjarne om, han gerne vil hjælpe mig med. Efter jeg så ikke lige selv har programmet lagt ind på min computer og sådan noget. Får vi det så lige ændret til... ved jeg, sideskørten af sidespoiler, og så får vi kigget på det. Ja, så kan du altid sige til ham, fordi så gør vi det, at vi sørger for, at du har en mapper på Dropbox, hvor vi har alle vores trailer i. Fordi så kan jeg altid bare få et link, og så kan jeg de trailer, jeg skal bruge, som jeg ikke selv har lavet, kan man sige, ikke? Jo, selvfølgelig. Og så ved vi, at når du kan lige få fat i Thomas der, så ved vi, at du altid kan dingle dem, de chauffører, som skal have trailer. Så ved vi jo altid, at jeg kan have linket liggende, eller også kan man sige, kan du ikke lige få fat i Thomas, der, så sender han dig et link, så har du alle trailerne, ikke? Jo, selvfølgelig. Det er fordi, altså min Dropbox, hver gang jeg skal smide noget i, så skal jeg slette nogle andre ting og sådan noget, fordi jeg har nogle ting liggende fast, firma ting og så videre, og når den ligger der fast, så kniber det nogle gange lidt med pladsen, ikke? Jo, selvfølgelig, men lige for at jeg skal ned og spise nu, så jeg kommer tilbage cirka en halv time til en time. Ja, det er bare jo. Altså, jeg kommer ikke til at køre i dag, jeg skal i gang med Jonas' skin også. Jeg skal lige have ordnet ham Sebastian Hellerup der. Nu skal han have sin lastbil. Men Anders, jeg kiggede lidt på datoen, da jeg kom ind. Hvorfor en dato det var, jeg kom ind i prøvehus, jeg ved ende, altså. Og det var den 24. så 8 dage tilbage er min. Og jeg glæder mig faktisk til at prøve at høre, hvor godt det går. Hvordan det er gået. Jamen altså nu, som jeg sagde, så nu har jeg været inde og kigge for at finde ud af, at du har ikke én eneste tube over 100. Jeg har ikke kigget på, hvor meget... jeg har ikke været inde og kigge på dine skader, men jeg har i hvert fald konstateret, at du har kørt rigtig pænt. Hastighedsmæssigt i hvert fald. Wow, det er en flyg, jeg kan lide, Sebastian. Det er kun fordi, han er på prøve, sikkert. Ej. Vi har lige nu her, der har vi Sebastian, og så har vi Tobias Autzens unge, ham Kenneth Ø. Men ham har vi fået at vide fra starten af, at han kommer ikke til at køre særlig meget. Og han har også kun kørt et par dage eller sådan noget der. Han blev faktisk fastansat i går, men jeg har bare valgt at vente til, at han ligesom kommer frem, så kan vi finde ud af, hvad det er, han vil. Fordi hvis han, jeg ved ikke, om han kun kører multiplayer, men hvis han selvfølgelig vil have et skin til singleplayer, så skal han have det. Men Basse, du er selvfølgelig velkommen til at skrive til ham, at han kan henvende sig til mig, når han skal ud og køre, så vi kan... Så kan vi snakke sammen omkring skins, men altså han er sådan set en, så kommer der Patrick, Kasper, de bliver de to næste her, den 21. og den 22. Og så kommer Sebastian, og så har vi lige et hul, og så kommer der de tre klyver der, som jeg kalder dem, Andreas og Sebastian og Mads. Ja. Og hvem er Chris? Sebastian, Mads og Christoffer, trekløver der. De kommer den 27. den 28. Og vi har Andreas Lauren den 26. Men han kører jo kun multiplayer, så jeg ved ikke, om han er interesseret i at få noget skins. Det tror jeg faktisk ikke, han er. Ja, jeg er på prøve til den første. Ja, og Lukas har vi hernede.
Og hvad det hedder, og bang. Lukas der, ja, det er jo den første, du blev ansat, så det er meget nemt. Ja. Der er 14 dage til. Ja, og jeg følger fra 29 i den her måned også, så det er fint. Åh, det er godt nok. Lige da jeg bliver... Lige når min prøvetid er færdig. Ja. Ja. Og så skal vi så ellers lige se, hvordan fanden... skal vi se, hvordan det kommer til at gå med ham og svenskeren der. Jeg ved sgu ikke rigtigt. Jeg kan ikke se, at han er ude at køre endnu. Jeg har lidt på fornemmelsen af, at han ikke har tændt trokbuk. Så er det godt, at jeg kun kører en gang imellem ved jer, så det er jo fint nok. Men jeg glæder mig fandme til at komme i gang med at ligge og køre konvoj, jeg tager med Basse og jer andre, mand. Yes, yes. Du skal bare køre, som du er. Du er jo selvsynlig vogn, mand. Ja, men det er jeg. Faktisk ikke, fordi jeg har nok nogen på fornemmelsen, at der er nok nogen, der skal brokse over, at hvorfor jeg ikke har mit eget firma igen. Ja, Basse, du ved godt, hvem jeg tænker på. Ja, jeg har en fornemmelse, ja. Super. Super, så er vi enige, ikke, Basse? Jo. Super. Dejligt. Men Anders? Ja? Den 10. der kommer ikke til at køre fra klokken... 10 af. Jamen, det er helt okay. Det behøver du heller ikke. Det er fandme for dårligt. Ja, jeg skal... Ja. Hvis det er fra klokken 10 af, så kan man i hvert fald køre fra klokken 6 om morgenen til klokken 9.55. Ja. Eller 9.59. Ej, det kan jeg ikke, for at jeg skal gøre hele mit udstyr klar. Til hvad? Hvad for udstyr? Borningudstyr. Jeg skal til Viborg og spille kamp. Åh, fedt, mand. Når er det rigtigt, du bonger? Så jeg har sådan lidt nøje på, for vi er den eneste klub på Fyn nu, så... Altså i den pulje, så jeg spiller. Fyn er fint, Fyn er til grin. Folk i snedhederne... Nå, det siger jeg så ikke. Man har... Ah, Fyn er fint, som altid. Fyn er fint, Fyn er til grin. Ej. Jeg kan godt komme med en kommentar mere, men jeg vælger bare at lade være. Men Bette? Det er mit navn. Jeg skal også spille kamp i Viby i ved Aarhus. Ja, så er det godt, jeg ikke er hjemme. Jeg skal fandme ikke have sådan en fynbord herovre. Bare blive derovre, så vi kan bombardere bordene. Hold din kæft, mand. Nej, det er jeg egentlig ikke. Jeg bor på Fyn, men jeg er faktisk sådan. Fra Jylland. Og hvad så? Ja, så jeg må godt komme. Ja. Ja. For min storebror er lige kommet fra Aarhus af til Odense, så... Hvorfor tager du ikke det op i stedet for, at det skal være meget sjovere? Ja, det skal jeg snart alligevel. Min mor har booket 3 køreture til Aarhus, så... Bitte, kan jeg overnatte? Det koster 2.000 kroner per halve minut. Per halve minut. jeg tror bare, jeg tager hos min storebror i stedet. Og vi deres lejlighed. Jeg skal fandme ikke have en fyrebror til at bo ved mig, mand. Er det bare fordi, jeg er blevet silver 3? Nej, er det bedre? Nej. Nej. Sjællænder, det er dem, der må skyde sig over rundt. Jeg er jo jagtet på sjællænder over rundt. Ja. Bette, har du hørt det med CSGO? Nej, hvad nu? Jeg er silver 3. Wow, jeg er guld 3 på. Jeg er guld 3 på min main. Seriøst? Lykkelig. Ja. På min main, hashtag, jeg har kun én. Så er jeg silver 2. Wow. Jeg spiller det ikke så meget. Jeg har snart 1000 timer i CSGO. Min onkel, han har 2.000. Jeg har heller ikke særlig, altså jeg spiller heller ikke særlig med, så han kun like 8 timer om dagen. Min onkel, han er ikke Supreme Master lige under globe. Ja, ja.
rip mit den ene skærm. Hvorfor? Så du sort skærm nu, det kan jeg ikke lide. Så må du op og sige til mutter, at hun skal give dig en ny skærm. Ej, fandme nej, min mor hun betaler ikke for en skid, hun skal bare dø. Åh, hvor ond ved din mor jo. Jeg snakker ikke med hende, det er derfor. Jeg er grunden til det. Så far, altså? Jeg tjener min egen penge, og jeg har penge nok, så hvorfor skulle man gøre det? Det ved jeg ikke. Bare fordi så man prøver at bruge sin egen. Jeg gør ikke sådan noget ved mine forældre. En gang imellem må man da godt få et eller andet. Ej. Jo. Ikke hvis du kender mine forældre, så må jeg ikke. Nå. Og heller ikke hvis du kender mine, de bliver bare pisse sure bare, når jeg spørger om en enkelt tiger. Det er jo mange penge, jo. Min mor, hun har lige gavet mig 7.500. Slap af! Fik lige gamercomputer og ny skærm. Bette, jeg ved ikke om, hvor vi skal røve næste gang. Så må du nok hellere røve mig, fordi jeg har udstyr for 21.000. Tænd til min far, han har et ur til 500.000. Ja, så ved jeg godt, hvor jeg skal røve næste gang. Det gør du bare. Siger bare, at han smadrer dig, så er det bare sikkert nok. Det kan godt være, han har lavet, men han slår fandme hårdt. Og hvorfor ligner det ikke mig at køre under 100, Bette? Det er du for Fyn. Ja, derfor kører jeg da alligevel under 100. Normalt kan lastbil ikke engang køre over 100. Jo, snyde 100. Min far, han er fra Jylland, han kører 100. Det kan de sagtens. Kan de? Snilt 170 stykker på motorvejen. Hero truck. Ingen problem. Det har jeg gjort mange gange. Håber det ikke, det må være med last. Det er så med last. Jeg er ligeglad. Stakkels trailer. Varen skal jo frem i viden, jo. Bare roligt, jeg gør det ikke, når jeg ligger og kører for JVN. Jo, jeg kan godt, hvis det er så, jeg virkelig bare vil have et eller andet sjov tur en dag, så kan jeg godt finde på at bare fyre den af med 170. Jeg ved Basse også godt. Ja, du er en værd bandit. Ja, lige præcis, jeg er fra Aarhus. Og ikke fra København. Jeg er lige de værste af dem. Ja, hold din mund, din skide københavner. Jeg er ikke en skide københavner. Nej, det var så til Basse, men okay. Er du københavner? Københavner, men det er så, hvad det er. Basse er ikke københavner. Jeg er jyde. Her for Kolding! Det ved jeg godt. Han skylder stadigvæk kaffe. Jeg har sagt til jul næste år. Hold din kæft, du kom i gang med at give os det kaffe. Basse, skal du ikke have en kop kaffe? Nej, jeg skal selvfølgelig ikke have kaffe. Hvorfor ikke? Det smager så godt. Det smager af bubæ. Nu sviner min familie til. Nå, hvorfor ikke det? Det ved jeg sgu ikke. Jeg kan bare ikke lide smagen. Basse, han er heller ikke rask. Det er heller aldrig påstået. Du indrømmer det endda. Ja, det kan man jo lige så godt. Man kan lige så godt indrømme det jo. Men jeg er rask. Det er jeg selv også. Det er der jo også nogen. Det ved vi godt, Bette, at du er. Især når jeg kommer ud og kører fin bil, så er jeg stor legebarn. Jeg prøver noget indvendt, ikke? Den var fed, den der Volvo-basse. Dem har de sgu da mange af, de der silikontainer. Ja, det har de. Fordi, han er langtidssygemeldt, så... Nå, jamen... Så den har jeg fået lov at låne akkurat, en måned eller to. Ja, men de akkurat, den der, har den kørt på Sjælland? Ja, den vogn der.
Ja, okay, nå, fordi jeg har set den, jeg har faktisk set den tit køre ved Åbuddevarten, den der. Og det er sådan en gut med fuldskæg, der kører i den. Men det kan jo godt, det er igen det, som vi siger, de kan jo have mange af dem, men altså... De har rigtig mange af dem. Jeg ved bare, at den bil, grund til, at jeg ser den meget, det er, fordi det er en af de biler, der ligger og kører, henter mange af de der bycontainere, og så kører ud til forbrænding ude på Amager og tømmer. Ude på Amager, altså? Ja, og så er det den, de ligger og kører på den strækning der ved Åre Boulevarden. Ja. Fordi det er jo ligesom en stor befærdet indfaldsvej, ikke? Så... Der var jeg tit, men jeg har ofte set. De var ved at filme ind, jeg skulle til faren for at hente en bil, jeg skulle låne. Okay. Så fandt de så ud af, at de havde en stående i Odense. Så er der en Odense! Ja, okay. Jeg ved ikke sikkert, det... Jeg tænker, han må have nogle flere, eller han nogle stykker af de der vores. Ja, når han... Han dækker jo hele landet, den mand der jo. Ja. Altså, og lige nu, Sebastian, lige nu der ligger jeg kun at køre 160 på motorvejen, for at kunne finde for at finde las. Nå, ikke andet. Nemlig. Det vil jeg ikke køre til daglig nu. Ja, lige præcis. Jeg skal jo se... Men hvad synes du, Jonas? Du skal jo lige huske på, at alle de kilometer, du kører over 100, det bliver jo registreret i ræs jo. Det ved jeg godt. Nej. Så bliver vi ked af det jo. Det ved jeg godt. Hvem var det, der kom? Det er mig. Det gjorde Robert og Tobias. Hey. Ah, så kom Tobias, så kan vi godt gå igen. Ja, men det er meget godt, at jeg lige har fat i dig der. Fordi Robert, kom. Du ved godt, din onkel der. Og så går de. Vi gik så. Jeg sagde, så kunne vi bare gå igen. Men så gik de. Og jeg mente det faktisk ikke engang. Okay, Thomas, jeg har fundet dit problem med bakkerne. Thomas, han er her ikke, vel? Er han her ikke mere? Han er nede at spise. Ej, han skulle spise. Og han skulle spise. Altså, jeg ved godt, motorvejen er siger 90, men hvad siger det så, at man bliver dobbelt af 90 til 180? Ups. Du ligger vel ikke og kører 180? Det gør jeg. Bare ikke køre 240. Altså, jeg ligger og kører 180, hvor man må køre 90. Men jeg skal bare finde en last. Jeg tror, jeg kører op til IKEA. Og så skal vi bremse ned. Det er bare med at flippe speederen. Så er jeg nede og kører. Nede og kører 30 igen. Anders, hvad er det for en tur, du har gavet mig? Hvad? Hvad er det for en tur, du har gavet mig? Jeg har hvad? Hvad er det for en tur, du har gav mig? Jeg ligger og kører slalom. Det er dig selv, der har valgt den, ved jeg. Jeg sagde, du kunne tage den anden. Det ville du ikke. Næh. Ja, så sætter du den om. Jeg sagde, du kan bare tage en tur hjem til Aarhus. Hjem til Aarhus. Nej, jeg bor desværre ikke i Aarhus. Det gør min storebror. Så kunne jeg... Jeg må besøge ham. Han er kommet til Odense her i nat. Klokken 00:30. Klokken 00:30, der landede han i Odense. Okay. Så jeg tror, døren er låst. Så er vi på vej igen. Efter lige at tanket. Der kommer Kasper. Men Anders. Ja? Den der snudebil du har, den der Scania der med snude på. Ja. Kan der godt komme tandem på den også? Nej. Hej Kasper. Pis. Jamen goddag. Så tror jeg det bliver en Scania 143 igen.
Nielsen for nogen på. Dem har vi ikke flere af, de er udleveret alle sammen. Ja, men så skal du skal du have equalizers. Den du kan sætte tanden på. Ja. Og bare giv mig det samme kælenavn som før. Rasmus. Skal du hedde Rasmus? Ja. Så ved vi da, hvem jeg er. Ej, du skal hedde kyllingen. Nej, jeg er ikke nogen kylling. Hvad er du så? Altså, jeg kan jo ikke finde ud af alle folks navn mere, men... Nej, min det hedder kraft, der er noget forskelligt i alle steder der, men altså... Så sidder der en af vores chauffører på min stream der, og jeg aner slet ikke en af vores chauffører, fordi han hedder et eller andet helt andet, man. Og på... Inde i chatten der, man, der hedder han noget, og... Ja, hold kæft, han hedder fire forskellige ting. Jamen, du har fuldstændig... Jeg skal ikke finde ud af, hvem de er nogle gange, man. Ej, jeg skal fandme ikke... Okay. Det er fedt nok. Jeg skal fandme ikke have Renault. Kan I køre væk? Jo, det er en god bil. Nej! Jeg skal have skabt det V8, jeg har min V8-lyd, så det er fint. Du skal ikke signere min Renault. Jeg signerer fandme heller ikke nogen Renault, jeg synes bare, de er sammen fine mærker. Undskyld, Basse, men jeg kan ikke fordrage Renault, og det ved du også godt. Det er en god bil. Nej! Jeg gider fucking ikke at diskutere med dig, Basse. Bare kom i gang. For du ved mig og Bette, vi har ret. Ja, jeg har et ret foran mig, det har Basse vist også. Jeg synes, det er en fin bil. Jeg kunne holde din mund og blande ud af. Nej. Når Bette han siger noget, så skal man gøre det. Og Basse, nej, Kasper og Basse, de ved godt, jeg driller ham. Nå, gjorde du? Jeg vil nu kalde det der mobning. Wow, Kasper, gå i seng, ikke? Nej, har lige sovet. Ja, det undrer mig ikke. Du er også ved at være gammel. Er der kommet en ny RLL, eller hvad, Anders? På stream, ind på storen. Jeg har hentet den der inde i mobmappen der, eller i mobmanageren i online shoppen der. Hent den. Du er. Fordi så bliver den altid opdateret.